Sladakowski træer, og han switcher. Der må komme nogle dobbeltteam. Tobias, han skal have noget hjælp derinde, hvis det er over for Hendrix. Sejlund, 2 point. Ind til lillebror. Og så er det Lærke med en fadeaway. Og 2 point. Thomas Lærke. Han kan godt finde på at skyde ham nummer 7 her. Sokolov, og lige har forsøgt fra hjørnet. Afslutter her på bosseren. Rutineret. Men det er altså noget af en opgave, der også er lagt på hans skulder. Der hvor han forsøger for straffekastlinjen. Værsgo. 23-24. Der bliver skiftet ud. Sejlund med en træer. Værsgo. Og han bliver der presset ud. Mathias Sejlund. Lærke presser. Janeski og Lærke over for hinanden. 3 point for hjørnet. Sokolov. Det har ligesom været ham, der har kunnet kreere. Dunk af nummer 13. Først sidste 5 minutter af anden periode. Oj, det er godt. Jukic følger op igen. Og så tager han den ind og overrasker lidt her. Jan Stojnakowski. Det er et stort tab. Helt sikkert. Reinholdt. Han tager den ind endnu en gang. Esben Reinholdt. Hvor er det godt. De skal udnytte alle de små chancer, de får. Stojnakowski træer. Og han rammer den. Stor træer for ham. Sejlund. Rundt om screeningen. Mathias Sejlund. Til Neverland. Lærke. Thomas Lærke. Værsgo. Kostoski. Fra driblingen går og scorer 2 op. Kostoski træer. Har det her hurtige release. Lidt ligesom Sean Marion. Det er så hurtigt. Skal de få roteret tilbage. Det lykkedes. Sejlund på jagt. Det er altså også godt. Fra en dribling her. Sejlund træer. Mathias Sejlund med 3 point. Han har et frit skud. Jeg synes faktisk, han skal afslutte. Det der til gengæld ikke det rigtige. Sokolov afsted. Lukker kampen. 2 point. 81-75.